tronskifte. Og jeg vil lave min egen lille version af tronskifte set fra Nangsgaard. Jeg har set to tronskifte i 72, hvor jeg var en lille dreng på 9 år, var et barn som lege i Sønderland i 72, og 62 år efter en voksen mand på 61 set fra Nangsgaard. Og det er mit bidrag til tronskifte i Danmark. Jeg har været med til det 2 gange, og det er lige spændende hver gang. Så det, jeg har lånt klip fra DR, optaget for en fladskærm, så tak til DR for en fin dækning denne søndag. Så det er ret godt. Så det er mit lille bidrag til historiebeskrivningen set fra Nangsgaard. Så det er... Jeg kommer altså også til at citere Anders Agger her, fordi han sagde jo tidligere i dag, at han kunne godt forstå, hvis vores nye konge i aftes, da han lagde sit hoved på hovedpuden, måske lå og kiggede lidt op i loftet og tænkte over, hvad der skal ske. Altså tænk engang, hvad det er for et kapitel, der åbner sig for ham nu, og tænk engang, hvordan det må være at træde ud på balkonen her og så blive hilst af sådan en menneskemængde. Både en kæmpe støtte, men jo altså også et forventningspres, som også må være helt specielt at mærke. Altså, vi har talt med mange gæster i dag, andre, som ikke kunne sove. Jeg kunne ikke sove. Ej. Det kunne være kronprinsen, ja, som nu præcis. Er der at komme. Jeg må bare, jeg har simpelthen sovet som Bjørn. Jeg er så træt til ikke at sove. Ja, cirka 4 minutter til efter planen, at dørene går op, når vi nærmer os helt. Nu begynder vi at tale meget mindre, fordi vi vil egentlig godt lade historien også tale for sig selv, når det der udspiller sig på balkonen går i gang om ganske kort tid. Et helt oplagt højdepunkt i dag venter vi på om ganske få minutter. Og vi er mange. Vi er mange. Vi er mange i København, vi er mange rundt omkring i Danmark og i rigsfællesskabet, som følger med, at efter tidszoner sidder folk måske derhjemme over frokostbordet, så vi i dagens anledning er rykket hen foran fjernsynet. Vi har været i tidszoner, hvor der blev spist brunch, tidszoner, hvor der blev spist aftensmad, men danskere mange steder på kloden følger med nu. Ja, vi har også været smut i Australien. Det har vi i hvert fald. Der følges med i den grad, der er under af indlysende årsager, men det gør der altså også i resten af verden. Det er helt vildt, det presseopbud, der er her for at sende de her billeder hjem. Altså det må man jo også sige, at det er en helt vild dag for København og for Danmark i forhold til det eventyr, der nu bliver sendt direkte hjem på film og levende billeder og tekst til resten af verden. Jeg vil retfærdigvis også sige, fordi jeg er den eneste, der siger det, lige understreger, at Danmarks nuværende konge jo altså også er halvt fransk. Det betyder også, at det er fosset ind med franske medier. Det her er jo altså det tætteste, Frankrig kommer på, at få en form for monarki, en form for kongerøgelse hjem til republikken. Så er det godt, der er rigeligt af den. Det må man sige. Det må man sige. Og så er det godt, at Karin Mørkbos kollega er på pletten og rapporterer fra Paris. Det her er også på pletten, og det har de været rigtig, rigtig længe. De venter på det, der skal foregå om få minutter. Når de her døre går op, statsminister Mette Frederiksen kommer ud, og kong Frederik den 10. kommer ud. Hun må også have sommerfugl i maven. Man vil ikke lave en fejl i dag. Man skal være støbt i beton, tror jeg ikke, man kan mærke sommerfuglen, når man stiger ud på den her balkon om lidt.
I dag er det søndag den 14. januar 2024. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget sige Dronning Margrethe en dybt følt og hengiven tak. Tak for at løfte arven, pligten og ansvaret. Tak for at forbinde os til fortiden og forberede os til fremtiden. Tak fordi de gjorde dem umage og meget mere til. Vær dronning og vær konge er et led i en mere end tusindårig kæde. Når den ene træder tilbage, står den næste klar. Og den kronprins, der nu bliver vores regent, er en konge, vi kender, en konge, vi holder af, og en konge, vi stoler på. Danmarks nye statsoverhoved og ønsker lykke for hans liv og gerning og dermed for Danmark, skal jeg efter dansk statsskik tre gange udråbe. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Dit leve for Hans Majestæt Kongen. Hurra! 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 Min mor, Hendes Majestæt, Dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede er hun fulgt med tiden med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Min mor har som få formået at gå i et med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Det er en gerning, jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra det, der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med vidsheden om, at jeg ikke står alene. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark,